PK Justesen er en moderne og velkonsolideret transportvirksomhed med fokus på høj kvalitet og tilfredse kunder. Hos os er kunden i centrum. Vi udvikler os sammen med vores kunder, og transportløsninger tilpasses kundernes behov. Vi udfører kranopgaver, krantransport og transport af byggematerialer med dag-til-dag levering i hele landet. Vi leverer byggematerialerne der, hvor kunderne skal bruge dem. På jorden, på tag eller etage. Hurtigt, effektivt og godt. Vores dygtige medarbejdere er vores vigtigste ressource. De er gode ambassadører for både os og vores kunder, og sørger for levering til tiden, altid med øje for høj kvalitet. Takket være vores dygtige chauffører sikrer vi, at kunderne får en god oplevelse ved enhver levering. Vi takker vores samarbejdspartnere. Skal vi løfte din næste opgave? pkjustesen.dk